at Dorte Holm-Langemark og Morten Søgaard Wolf, det er hverken rart at være en honningbi eller honningelsker det næste stykke tid. For de små honningproducerende insekter har det nemlig svært med den landsdækkende tørke, og tørken går også ud over os, som nyder en honningmad i ny og næ. Læs også, rosenproduktion lider i det tørre vejr, det er en lotto-kupon, tørken udtørrer nemlig blomsterne, og det gør det svært for bierne at passe deres arbejde, lyder det fra Danmarks Biavlerforening. Langt de fleste blomster er afblomstret eller tørret væk, og det, der sker, inden blomsterne visner, er, at de stopper nektarproduktionen, og det er jo nektaren, som bierne indsamler, siger sekretariatsleder i Danmarks Biavlerforening, Rune Hauge Art Sørensen. Honning består som bekendt af nektar, og når det kniber med at indsamle blomsters aften, går det ud over biavlernes mulighed for at fylde honningglassene, der står i gårdbutikkerne og supermarkederne. Faktisk vurderer Biavlerforeningen, at der på grund af tørken og en stigende efterspørgsel på dansk honning kommer til at mangle noget af den søde masse senere på året. Læs også, landmænd skal forsøge at redde vilde bier. I de seneste to år har vi haft en ringe høst, så derfor håbede vi også, at vi ville få en meget stor høst i år, og rigtig mange steder melder om en god forårshøst. Men desværre er det blevet udlænet her over sommeren, siger Rune Hauge Art Sørensen. Det er også situationen på Bornholm, hvor der næsten ikke er noget honningproduktion, fortæller næstformand i den bornholmske biavlerforening, Bjarne Westerdahl. Nu fik de fleste honningavler en god forårshøst af honning, så vi har meget forårshonning, men sommer og sensommer giver næsten ingenting, siger næstformanden. Derfor opfordrer han borgere til at holde gang i deres frugttræer, så bier og andre insekter kan få sig en bid brød, når de nu ikke kan mæske sig i blomsternes livgivende nektar. Bierne forventer madpakke. Heldigvis er biavlerne også godt i gang med at sikre deres biers overlevelse her i tørken med en sød madpakke her i sommervarmen. En madpakke, som kan bestå af sukkervand, glukose og andre søde ting, som biavlerne tilføjer til deres bistader, så bierne kan overleve. Læs også, biernes dag, hvis alle bier dør, står vi med et stort problem, men det er en madpakke, som egentlig var tiltænkt de mere barske tider senere på året, siger Rune Hauge Art Sørensen. Det, vi ser flere steder i landet, er, at biavlerne er i gang med at tage den sidste honning fra bierne og give dem deres vinterfoder. Det er en proces, som normalt starter i august, men nu ser vi, at biavlerne allerede gør det, siger Rune Hauge Art Sørensen.